Årets første sommerdag havde Silkeborg Jazzklub premiere på Summer Jazz. Aarhus Jazzklub og Tunø Festival havde fundet vejen til et fyldt torv med sol- og jazzhungrende danskere. På scenen stod Prima Junior, et ungt jazzorkester, som har fundet inspirationen til deres navn fra den amerikanske sanger og trompetist Louis Prima, som er kendt blandt andet for sin rolle som orangutangen King Louie i Disneys Junglebogen. Han gjorde sangen I Wanna Be Like You kendt. Blandt gæsterne på torvet blev der uddelt flyers, så man kunne se de mange gode jazz- og bluesnavne, som kommer på årets Tunø Festival. Mange af tilskuerne kendte Tunø Festival og havde været gæster tidligere. Vi glæder os til, at mange jazz- og bluesfans igen har tænkt sig at komme til Tunø Festival 2013. Velkommen.